Lever du på en løgn? Det er mit emne i dag. Lever jeg på en løgn? Lever vi på en løgn? Det er faktisk en meget vild tanke. Og fra tid til anden, der er der mennesker, man hører om, som opdager, at de har levet et helt liv, eller noget af deres liv på en decideret løgn. På et eller andet område. Og jeg synes altid, det er skræmmende. Og jeg kom til at tænke på det her de senere dage, altså om forskellige situationer, jeg har hørt om og selv har oplevet, som jeg vil dele med dig i dag. For eksempel så fortæller en, at hun har giftet sig med en mand, som hun tror selvfølgelig er den eneste ene, og de har et almindeligt familieliv. Så finder hun senere ud af, at han faktisk også kører ind til flere familier ved siden af. Jeg har altid undret mig over, hvordan kan det lade sig gøre. Men på en eller anden måde, så har man åbenbart så travlt, eller vedkommende er så dygtig til at lyve, at selvom der måske kommer en lille mistanke en gang imellem, om der er et eller andet galt, så overhører man de signaler. Og hun tror simpelthen, hun er den eneste ene, hun har børn med ham, men han har altså også børn med en anden kvinde, og han kører flere familier. Hvordan kan det lade sig gøre? En gang havde vi en oplevelse i familien, da børnene var små. Og det var, at vi havde et bekendtskab med en kvinde, som kom og sagde, at hun havde fået AIDS. Det var på den tid, hvor det var meget oppe, og hvor man ikke lige havde behandling for sådan noget. Og det var meget, meget chokerende. For børnene, de græd, og hun skulle dø, og det var så forfærdeligt, og det hele hun ville nok ikke leve mere end inden for et år. Hun gik jævnligt til kontrol på Rigshospitalet, og når hun kom hjem, så kan jeg huske, hun havde streger det ene og det andet sted, og som hun ligesom viste frem, og det var bare sådan, frygteligt, og til sidst så kom hun tættere og tættere på familien, og nærmest boede i vores hjem. Og så en dag, så siger min down-to-earth svigerinde, jeg tror, det hele det er løgn. Og jeg kiggede på hende, vi kiggede på hinanden, og vi tog så resolut over på Rigshospitalet, gik ind på den afdeling, hvor hun fortalte, at hun kom til kontrol, og vi spurgte så, jamen vi skulle besøge hende her, og om de havde patient ved det navn, og de stod sådan meget uforstående. Jeg kan simpelthen huske det endnu. Det er så mange år siden. Den der følelse af, at man kommer ind, og hele ens verden, den er ved at ændre sig. Hvis det her, det ikke passer, så er det simpelthen for vildt. Og ganske rigtigt, de havde aldrig hørt om hendes navn før, de vidste ikke, hvem hun var, og de måtte bare afvise og sige, jamen vi kender hende ikke. Og i løbet af meget kort tid, så brast det selvfølgelig sammen. Hele det korthus, der var bygget op af løgne i det her tilfælde. Og jamen altså, selvfølgelig afsluttedes relationen med hende meget kort efter, fordi der var ligesom ikke noget at bygge på, det hele var en løgn. Så kan man høre om en som har opbygget, jeg læste om en kvinde, som havde opbygget en profil på de sociale medier, og var blevet virkelig kendt, og som omkring hendes alvorlige sygdomsforløb. Og mange tog del i hendes lidelser, og nu skulle hun det og det og det, og det var kræft, og det var skaldighed, og hun havde fået kemoterapi, og altså den fik simpelthen ikke for lidt. Indtil at nogen afslørede det for at være en total løgnhistorie. Man kan undre sig over, at nogle mennesker har brug for sådan en opmærksomhed omkring sig selv. Men emnet her, det er, lever du på en løgn? Er der noget løgn, som du ikke har fået afsløret endnu? Nogle gange kan man tænde for fjernsynet og få præsenteret diverse nyheder, og så oplever man ligesom med nærmere research, at man er blevet ført altså fuldstændig bag lyset. Det var ikke sandt. Eller man sluger en dokumentar, som fremlægger en historie, som får hårene til at rejse sig, og forarvelsen til at brede sig i stuen, og på kontoret, og næste dag, og næste familiefest, og nej, hvordan kan det her lade sig gøre? Hvor er det forfærdeligt, altså.
hvordan kan de mennesker opføre sig på den her måde? Følelserne kommer i kog, altså underlægningsmusikken, den har trængt sig helt ind i ens bevidsthed, og man er totalt overbevist om det, man ser, fordi de kan da ikke sige, altså mennesker kan da ikke lyve så meget, man kan da ikke sige sådan nogle ting, hvis det ikke er rigtigt, der må der være noget om det. Og det viser sig så, at man er blevet manipuleret igennem effekter, igennem, at det i virkeligheden var en propagandering for en bestemt agenda. Andre igen, de har deres børn gående på en skole måske, og de elsker den skole, de er så glade for den. Børnene er glade, de kommer hjem, og lige pludselig en dag, så er der nogen, der fortæller en anden historie. Eller de ser en dokumentar, og lige pludselig så skifter scenen fuldstændig den her dejlige skole, eller plejehjemmet, hvor bedstemor bor, og alt er fint, og lige pludselig, jamen så er det bare blevet til det værste skole, det værste plejehjem overnight, eller på den sags skyld de værste mennesker, eller behandlere, eller noget. Hvad skal man tro? Jeg tror, at de fleste af os ikke er så glade for den tanke, at netop vi er blevet fyldt med løgn, og dermed må erkende, at vi lever på en løgn. Det er en ubehagelig tanke, og den er svær at kapere, og man prøver at holde det lidt for livet. Og må spørge sig selv, vil man stands op for at se på det? Eller vil man ikke? Hvor meget ønsker man i virkeligheden sandheden? Jeg tror, de fleste mennesker, hvis vi bliver spurgt, vil du vide sandheden? Så vil man sådan måske spontant sige, ja selvfølgelig, altså jeg er da ikke interesseret i at blive fyldt med en løgn. Altså sig nu sandheden. Men i virkeligheden kan det jo også koste noget at få sandheden at vide. Er vi interesseret i sandheden? Eller kan vi godt lide at lade os manipulere? Jeg tror, mange har været i et dilemma, sådan helt på det personlige plan. For eksempel skulle de fortælle deres ven en sandhed, som de var blevet bekendt med, og deres ven ikke var blevet bekendt med. Og så man vidste, at det her det vil give virkelig problemer. Vil man fortælle det? Synes vi, vedkommende skal vide sandheden? Det kan være, at man bliver udæsket, også for et svar eller en sandhed omkring en eller anden situation. Jeg lod mig fortælle en dag, at der var en mand, som han har sikkert været på dating, og så havde han ligesom 2 muligheder. Hvem af de her 2 skal jeg tage? Og han spørger så sin ven, hun er sådan, og hun er sådan, og hvem skal jeg ligesom vælge? Og manden synes ikke, det er så rart, for hvis han nu vælger den anden, og han har sagt om den ene, og så han står ligesom i det her dilemma, jamen kom nu, og når så han så har sagt, jamen okay, så er måske hende der, eller I har fælles interesser, eller hun er lidt pænere end den anden, eller hvad det nu end kunne være. Og han så ved eftertanke tænker, nej, jeg vælger altså den anden. I det tilfælde her, der blev de faktisk uvenner på livstid. Også fordi konen blev blandet ind i det og fandt ud af, at vennen havde valgt den anden. Og altså, en modbydelig situation at være i. Så sandheden, den kan være ildehørt, og den kan også koste. Både på den ene og på den anden side. Hvor meget må det koste? Skal man sige sandheden til folk for enhver pris? Og skal man udspionere sin partner for at få sandheden om for eksempel det, man frygter, utroskab? Der er mange spørgsmål. Hvad med alt det, vi er blevet fortalt i historiebøgerne? Vi var der jo ikke selv. Der var heller ikke nogen, vi kendte, der var der. Er det sandt, hvad der står i bøgerne? Og hvad med Bibelen? Er den sand? Eller er det bare noget, nogen har fundet på? Jeg selv oplevede lidt af en krise for omkring et årti siden, hvor jeg begyndte at stille netop nogle spørgsmål. Efter ligesom at have taget det som selvfølge og levede min barnetro, og Bibelen var selvfølgelig sand, og så er det bare sådan trang til at begynde at forholde mig til nogle konkrete spørgsmål. Stille nogle spørgsmål. Hvem havde besluttet, at netop de 66 bøger, som vi kalder Bibelen i dag, og som blev udvalgt på et eller andet tidspunkt af nogle mennesker, og kanoniseret, som man kalder det, at det blev til Bibelen?
Hvorfor ikke de andre bøger? For eksempel de apokryfiske bøger. Og hvad med de oversættelser, som ikke altid er helt rigtige? Hvad skal man stille op med det? Hvordan kunne jeg vide, at de mennesker, der havde skrevet bogen, også havde refereret korrekt fra, hvad de har hørt Jesus sige, eller andre sige? Det havde faktisk været meget nemmere for mig, bare at blive min barnetro og ikke stille alle de spørgsmål, hvilket jeg også havde ærefrygt for at gøre. Men der rejste sig en trang i mig til at vide sandheden. Og det er det, der giver udslaget. Det er, kan vi leve uden sandheden? Eller har vi det fint med at leve på en løgn? På en illusion? Hvad nu, hvis jeg fandt ud af, at jeg havde levet på en løgn, og at det hele bare var en god historie? Vil jeg kunne klare det? Hvad ville jeg blive efterladt med i stedet? Og hvad med alt det, jeg havde fortalt folk om, hvordan det var? Der var mange spørgsmål, der meldte sig. Heldigvis efter nogle år fandt jeg ud af, at simpelthen Bibelen er så fantastisk. Og når man læser den på den måde, at man nærmest læser den, som man taler med et menneske, læser den med relation og tillid, så behøver man ikke hænge sig i små, ukorrekte oversættelser. Men så forstår man ligesom hele sammenhængen. Ligesom hvis man taler med et menneske, så sidder man jo heller ikke og hænger sig i et bestemt ord, som man kom til at sige lidt forkert. Jamen, du sagde det. Så gælder det om at forstå, jamen, hvad var det egentlig, det menneske havde på hjerte? Hvad er det egentlig, Gud vil sige til os? For eksempel gennem Bibelen. Ja, der er mange ting. Er det sandt alt det, vi bliver undervist om i skolen og på universitetet? Er det dokumenteret sandheder? Tag for eksempel evolutionslæren, som det var et spørgsmål i min tid, kan man sige. Det er jo i virkeligheden en teori, men den er blevet mere og mere accepteret som en sandhed. Og sådan er det med en række ting, som jeg ikke skal komme ind på, hvor kreationisme, skabelsen, bliver sat fuldstændig smidt ud nærmest. Altså, men så vidt jeg ved, så trak Darwin faktisk sin teori tilbage på sit dødsleje. Han var slet ikke så sikker i sin sag, som det vi efterfølgende er blevet indoktrineret med. Tør vi følge det til dørs og undersøge, om det er en sandhed, som bliver påstået, eller om det i virkeligheden er en teori? Altså stort set alt kan manipuleres. Jeg blev så chokeret en dag, hvor jeg kom i kontakt eller blev bekendtgjort med det her begreb, der hedder deepfake. Og det er altså, når en person kan sidde, ligesom jeg sidder nu, så kan der sidde en anden person og optræde med mit ansigt og med min stemme og alle de ting, og sige præcis nogle helt andre ting, end jeg ville have sagt. Der er et andet ansigt på. Det er en anden ansigt, som bliver sat på. Det er så uhyggeligt. Deep fake. Det kunne man egentlig sige om mange ting. Så man spørge, hvad med klimaet? Altså, jeg ved ikke så meget. Der vises billeder på tv af forfærdelige oversvømmelser, og der tages om temperatur og hist og pist, men jeg ved jo, at temperaturen er jo skiftet i hundredvis af år. Men der konkluderes noget på baggrund af nogle udvalgte studier. Men andre studier, som sandsynligvis er lige så kvalificerede, de viser det stik modsatte, men det bliver aldrig vist. Hvad er sandheden? Altså for eksempel på det her område, der er det jo en hel generation af mennesker, en ungdomsgeneration, som er skrækslagne. Ligesom da jeg var ung, der var det omkring atomkraft. Jamen, det er godt at få et lidt nuanceret syn på nogle ting, og faktisk finde ud af, hvad er de faktiske forhold i det her? Mange af de her globale dagsordner, som vi bliver pumpet med dag ud og dag ind, altså bare sådan noget som overbefolkning.
jamen om så mange år, så kan der ikke være så mange mennesker på jorden. Er det sandt? Så er der den her snart gamle, frygtelige ting med 9/11. Jamen altså, det er jo efterhånden så velkendt, at der er flere udlægninger af den sag, end præcis den, vi fik fra medierne. Jeg ved det ikke, jeg var der ikke, men jeg synes bare, det er fair nok, at man søger fakta, man søger sandheden, og man ikke bare lader sig spise af med en eller anden overfladisk, måske løgnehistorie. Who knows? Når man tænker på, hvor mange ting, der har 2 sider, så er det egentlig imponerende, at vi lader os spise af med de udvalgte forklaringer, eller den sidste sladderhistorie, vi har læst eller set. Det er ikke fair. Man skal høre sagen fra flere sider. Måske er det på tide, at vi gør os klart, om vi elsker sandheden, eller om vi er tilfredse med at leve på en løgn. Der er nok at tage fat på. Der er nok at undersøge. Og til sidst er det her gamle ordsprog. Det er nemmere at lyve for folk, end at få dem til at acceptere, at de er blevet løjet for. Tak fordi du lyttede med i dag.